Velkommen til parceremoni. Camps, nu får I muligheden for at pitche jeres idé. Camp Boost. Planen er, at vi mødes derude, og så drikker vi bare hele ugen, bro. Ja, det lyder også spændende, men næste camp? Vi hedder Camp Kanonslag. Vi laver vores eget fyrværkeri. Det lyder vel nok farligt. Ja, og næste camp? Vi Camp Første Fest. Forestil dig en festival, hvor du kender alle dine naboer fra allerførste dag. Vi holder speed dating den første dag på festivalen, så man kan lære alle sine naboer at kende. Og det gik jo meget godt sidste år. Tak til alle camps. Nu er det tid til, at festivalsgængerne skal vælge deres camp. Camp Første Fest. Du er vel nok populær, men altså, du kan jo kun vælge en. Men i Camp Første Fest er der jo plads til alle. I skal slutte alle sammen med! Vi ses på Roskilde Festival.